Ishøj Bycenter var rammen om et skuddrama tirsdag eftermiddag, da unge maskerede mænd løb ind på området omkring Stortorv og skød en 17-årig mand i låret. Samme aften blev Ishøj Kommunes nyeste klubtilbud til aldersgruppen 18+, værestedet Medina, ransaget af politiet. Og det førte til fundet af flere pistoler, skudsikre veste og en økse i og uden for klubhuset. Derfor valgte kommunen at lukke for klubben midlertidigt, mens politiet efterforskede stedet. Vi talte med borgmester Ole Bjørstorp dagen efter skudepisoden og våbenfundet. Ole Bjørstorp, hvis vi først og fremmest tager udgangspunkt i den skudepisode, der var her tirsdag eftermiddag, hvad er din reaktion på, at det kunne forekomme inde i Ishøj Bycenter? Det er selvfølgelig chokerende, fordi nu havde vi ellers fået tingene på plads med, at der var klub et andet sted, sådan en 1,5 kilometer herfra, og havde fået balladen og også nogle episoder med vold. Vi har jo ikke haft skudepisoder herinde før. Havde fået det væk, men det havde vi så ikke alligevel. Så det er lidt chokerende, synes jeg, at sådan noget pludselig kan ske. For de borgere, som også befandt sig i centret, var det jo også en rystende oplevelse. Hvordan vil kommunen sikre, at bycentret er et sted, hvor borgerne kan gå uden at være bange for at blive skudt ned? Om der gør vi mange ting allerede, fordi der bliver forstærket vagter. Selvfølgelig her hen over weekenden specielt, fordi ungehuset værestedet er jo lukket indtil videre, mens undersøgelserne og for efterforskningen står på sammen med politiet. Det er vi nødt til at gøre. Men så kan man jo godt sige, at det var jo en aktion, det ligger jo allerede klar nu, fra en gruppe. Nogen siger, de kommer fra Hundi eller et andet sted udefra. Det ved jeg ikke rigtigt. Det håber jeg selvfølgelig er rigtigt, at det ikke er nogen fra Ishøj. De var maskeret, da de kom. De ved jo godt, at bycenteret er overvåget, ikke? Videoovervåget. Kommer ind meget målbevidst og skyder en bestemt person. Altså det er et hævnopgør, eventyr. Og så løber de igen. Der var ikke tale om at genere andre. Så hvad den form for sikkerhed, der skal være, den er der. Det er bare chokerende, hvis man står 5 meter fra, hvor det sker, og hører et skud, og så ligger der pludselig en mand ned, en 17-årig ung mand. Det ved vi godt, at det er en hændeaktion, der ligger til grund, og det skal der forskes mere i fra politiets side. Hvad var det egentlig for noget? Hvad var årsagen til det her? Det er måske ret banalt, at der er noget, der skal hævnes på en eller anden måde. Men sikkerheden går vi videre med i kommunen. Den skal være i top, og hvis der er noget, der har svigtet, det, der har svigtet, er jo over i klubben, at man fandt våben bagefter. Det må ikke finde sted. Derfor er klubben jo også lukket. Vi vil ikke have en klub, hvor man bruger den til kriminelle aktiviteter. Det har vi sagt 100%. Indtil videre må vi sige, det er en speciel episode. Vi skal finde frem til dem, der står bag. Det er vi også nødt til. Og så håber jeg, at vi langsomt kan lukke den op. For vi har jo ikke noget valg her i Ishøj, som vi også har sagt tidligere. Vi står med ryggen mod muren. Hvis vi lukker den permanent, den klub derovre, ved varmeværket, ja, så trænger balladen igen ind i bycenteret, efter den har været væk et halvt års tid. Så der skal findes nogle mere permanente løsninger på det. Ja, for man kan jo undre sig over, at det overhovedet er muligt at skjule våben inden på selve værestedet. Hvordan vil man gøre i forhold til ledelse og strukturen i klubben? Jamen, det er klart, at alt må gås igennem, fordi der er noget, der har svigtet, også ledelsesmæssigt i den forstand. Fordi der skal være så meget tjek på, at der ingen, der kan komme ind og skjule våben. Nu ved jeg godt, at nogle af dem var anbragt uden for huset, men i hvert fald dem, der er inde i, må ikke finde sted, og heller ikke på selve klubbens område. Der er jo sådan en lille parkeringspladsområde, kan man godt sige. Det må det ikke finde sted, og det skal der altså være hos de medarbejdere, der er dernede, bedre tjek på. Så det er vi nødt til at gå de procedurer igennem og stramme op på dem. Fredag valgte kommunen at genåbne klubben. Efter en rolig weekend spurgte vi ungdomsskoleinspektør Gunnar Tholin om hans bud på, hvordan det kunne lade sig gøre at skjule våben i klubben. Jeg tænker, at der er ikke våben, for der må ikke være ulovligheder i klubben. Men jeg tænker også, at det er vinter, og folk har store frakker og jakker på. Og der har lige været nogle episoder lige op til det, der sker her, som måske gør, at nogen er blevet bange, eller hvad ved jeg. Det ved jeg jo ikke noget om, men det er sådan et kvalificeret gæt. Og så er nogen, der har båret våben på sig i de her store jakker. Og så kunne man forestille sig, at da så politiet ankommer og holder en razzia, at så tænker de, at lad os komme væk med dem, fordi det giver jo altså fængsel lige ubetinget på stedet, hvis man har våben på sig. Så jeg tror, det foregår på den måde. Og så har de smidt dem, vil jeg tro, og så har politiet fundet dem. Det er sådan, jeg forestiller mig, det er foregået. Ishøj Kommune har jo klart meldt ud over, da den her klub blev åbnet, at der må ikke foregå ulovligheder. Hvordan vil I sikre nu efter den her episode, at der ikke kan blive gemt våben inde på stedet? Vi vil skærpe adgangskontrollen, og en af metoderne er selvfølgelig, at man slet ikke kan komme indenfor,
med store frakker på. Det vil sige, de skal hænges i garderoben. Ligesom man i øvrigt også tager skoene af, når man går ind. Der må man ikke bære sko inde i Club Medina. Og det er en af metoderne. Og så kunne man forestille sig andre tiltag også med adgangskontrol, som vi lige skal have drøftet igennem med det personale, der nu er. Hvordan har I reageret på det her med personalet? Altså, hvad har I været igennem efter den her episode? Vi holdt møde tidlig fredag morgen med samtlige ansatte på nær en og gennemgik episoden, og de var alle rystede og kede af det og ville gøre hvad som helst for, at det ikke kunne gentage sig. Og alle er klar over situationens alvor. Nu er I jo valgt at genåbne Medina her ind over weekenden, og hvordan er det gået? Altså, jeg har ikke hørt noget. Jeg går ud fra, at det er gået fuldstændig stille og roligt, ellers ville jeg have hørt det. Så jeg har ikke indtil videre her mandag morgen intet hørt.